hvor meget kan man sidde forlods i 2022 og have en ambition om at forme fremtiden? Der kommer nogle bump på vejen. Det har erfaringen vist os. Vi får nogle stød og nogle skub, fordi verden nogle gange bevæger sig i en anden retning, end det vi har forudset. Og det vil også komme til at ske igen. Nu skal vi ud på lidt ukendt territorium. Men det gode er, at vi står på et meget solidt fundament. Og så skal vi så flytte selskabet fra A til B hen over en 8-årig periode, hvor bæredygtighedsdagsordenen fylder rigtig meget. Det er spændende, det er meget ambitiøst, og vi ved ikke, hvad der venter ud i 2030, men jeg glæder mig rigtig meget til den vej, vi skal på nu. Den her strategi handler om at tage ansvar. Den handler om at udvikle et erhverv til noget andet i en anden retning, end der, hvor vi har været før. Det er en ny fortælling. Vi vil kommercialisere vores tilgang til bæredygtighed, og så har vi jo egentlig taget den med ind, så er det kun bæredygtighed i sig selv. Vi tror på, at det kommercielle kommer til at drive det sammen med det bæredygtige. Men jeg synes også, det er meget visionært, fordi vi giver nogle muligheder for landmanden at kan løfte sig højere op i værdikæden. Vi giver nogle muligheder for, at vi kan få en højere indtjening per omsat krone i DLG. Men vi giver også samfundet nogle muligheder for at købe nogle produkter, som de rent faktisk efterspørger. Altså, jeg synes, det er fantastisk, at vi kan komme på den rejse og tage det ansvar. Processen med strategien har været lang og intensivt, og det er vi meget bevidste om, med det formål at få en proces, hvor vi kommer vidt omkring. Dels internt i koncernen, men også vigtigt med vores ejere. Vi har gået grundigt til værks og været meget målrettet i processen også. For når man riser en strategiproces, så ved man ikke, hvor man ender henne. Så derfor er der mange døre, der står åbne. Fordi vi har i modsætning til tidligere meget bevidst ville engagere ikke alene selskabet her i Danmark, altså vores moderselskab, men også nå ud i koncernen og få engageret og involveret vores datterselskaber i ind- og udland. Så det er rigtig spændende, og det er også jo med det formål og med det sigte, at de får et ejerskab i strategien og kan se sig selv i den. Og det er jo utrolig vigtigt for, at den skal ud og leve efterfølgende, at alle har ligesom lagt hånden på kogepladen og se, at man kan se sig selv i strategien. Jamen, det ligger også meget på sinde at tage ansvar. Det er jo noget, synes jeg, af landbrugets DNA, som vi har med os tilbage fra, da selskaberne blev startet i slutningen af 1800-tallet. Der var det jo netop ansvarlighed over for dengang for det samlede landbrug, at man kunne afsætte de varer, som var udfordringer at komme af med. Det samme her. Dengang blev vi disrupted af billig korn, der kom over fra USA, på grund af dampmaskinen var opfundet. I dag er vi disrupted af bæredygtighedsdagsordenen, som stiller spørgsmålstegn ved den måde, vi lever på, den måde, vi konsumerer vores mad på, og den måde, vi agerer på i hverdagen i øvrigt. Udadtil kan det måske se ud som om, at vi har opfundet tre nye forretningsområder, men de har bare fået et andet navn, et andet udtryk, for det er præcis det samme, vi skal lave i morgen, som vi laver i dag. Måske forfinet på nogle områder, plus selvfølgelig, at hele bæredygtighedsdagsordenen er jo sådan et underliggende tema, som skal integreres i alle vores forretningsenheder. Så det er sådan den nye underliggende dimension, der går på tværs. Men ellers er det jo det DLG, vi kender fra i dag, som vi skal bygge videre på i morgen, at vi skal levere gode, sunde, forarbejdede råvareprodukter ud til landbruget og afsætte det videre til forarbejdning i fødevaresektoren, at vi fortsat er en stor energileverandør, og så er vi mere tydelige om, at vi faktisk også er en stor leverandør af byggematerialer til håndværksindustrien i Tyskland. Når husene de er varme, og de er bygget fint og ser godt ud, jamen så er det en stor sandsynlighed for, at DLG-koncernen som den fjerde største leverandør til byggeindustrien i Tyskland, at vi også har en hånd med i spillet her. Energy og housing kommer til at fylde meget, fordi vi har jo lavet en analyse, hvor vi har kigget ind i, altså, hvor ser vi den største vækst. Og det tror vi gør inden for energi og housing. Og ikke dermed sagt, at der ikke er en vækst i food. Men energidelen er der jo en enorm vækst i, fordi den grønne omstilling skal jo blandt andet ligge i energidelen. Og der kommer vi til at spille en vigtig rolle som en meget stor distributør af energi i Danmark og Tyskland. Og så er det hele housing-delen, som jo er meget tysk betinget, men tysk land er jo det største vækstmarked inden for housing, og vil sætte ud til i hverdagen mange år fremadrettet. En markedsleder for mig er ikke nødvendigvis den, der har den største markedsandel, men en, der sætter retningen på markedet.
En, der tænker innovativ, som fanger tendenser, strømninger, og her tænker jeg på kunderne, forbrugerne. Jeg tror med strategien, at vi kan få samordnet vores koncern og få en vi-følelse omkring, at vi er en koncern, som består af mange selskaber godt nok, men man er dedikeret, man er stolt af at være en del af koncern, der opererer med de her forretningsområder, som vi gør i dag. Der er delmål med 2030 med en halvering, og der er 100% CO2-reduktion i 2050. Det er stort set hele verden, der er med på den dagsorden. Det har vi aldrig set før. Så derfor giver det også nogle muligheder kommercielt, fordi vi ved, at vi spiller op mod et marked, der alle sammen er enige om, det er den vej, vi skal. Og det er derfor, vi skal tænke langsigtet og også investere langsigtet i det her. Engagementet har været lige så stort, skal jeg helst sige, for vores ejere i processen her, som for vores ansatte. Og det har jeg ikke set før i min tid i DLG, og det synes jeg er dejligt og noget, der kan noget. Og så giver man tro på, at den her, den lykkes vi med, den her. Thank you.